Freddie, han ville have været fyldt 100 år i februar 2009. Det er anledningen til, at vi synes det, men det er ikke en grund. Nej, det er ikke grund, det er rigtigt. Det er ikke nogen fejl, det er det, vi tror på, at han siger folk noget der. Hvem har det der, der skal til, for at det rammer os i dag, ikke? Modstanden mod Freddie, eller ikke modstanden, men farvelsen over hans værker, den starter jo allerede i slutningen af 20'erne med det første værk i, ja, var det 30'erne? Mm-hmm. Frihed, livet og broderskab, som han kalder det første surrealistiske værk, ligesom bliver udstillet, hvor han kommer op på den frie udstilling, og det er, men han, og myten går, at det er ligesom vendt med bagsiden ud af, hver dag han kommer derop. Billedet hedder frihed, livet og broderskab. Og så forestiller det noget, som slet ikke har noget med den titel at gøre. Det kan faktisk simpelthen bare slet ikke rumme, vel? Nej, han er jo politianmeldt. Altså det blev han selvfølgelig ikke for, at det var underligt. Nej, altså skandalen er jo, jeg synes, at det der, ikke? En nøgen kvinde med en mund som køn, ikke? Og det er det der erotiske. Altså skandalerne kommer ikke af sig selv, men han er i høj grad med til at skabe skandalerne. Altså kunstneren Freddie er ikke mennesket Freddie. Mennesket Freddie konstruerer kunstneren Freddie. Mm. Ja? Og kunstnerens Freddie kan jo konstruere, det er jo en, kan man sige, labil størrelse. Det kan være mange forskellige ting, han designer en identitet. Og derfor mener vi faktisk også, at han har ekstremt stor relevans i dag. Ikke? Fordi det er jo lige det, man ser på Facebook og MySpace og sådan noget, hvor folk ligger i scenesatte fotos af sig selv. Ikke?